så er der noget med noget koordination. Og noget med noget, ikke styrke, men hvor man sådan mærker sin egen styrke også. I bliver delt op i hånden. Nu vil jeg lige gå igennem banen først, så I kan se, hvad det går ud på. Ja. Og så bliver I så sat i gang, fordi vi er mange. Halden er ikke så stor. Er det et hold, det der? Har vi to? Det er for, I starter ikke 25 det samme sted. Det kommer I til at løbe hinanden. Hvorfor I to der? Det var dig, der sagde 4. Hvor en 4 skulle det her? 1, 2, 3, 4. Hvor er 2 er det? Nej, det er ikke det. Nå! Det er ligesom børn, det der. Jeg synes bare, det er sådan en stor hold. Godt, så er det for hjem for det, ja. Nej. Nå. Jeg prøver lige at få, der er bevæger kejl, det er en ny ting, man skal igennem. Det første det er noget med at koordinere benene, man løber igennem. Det næste, det er også noget koordination, det er noget gadedrengehop, men det siger I så. Så kommer man over, så er der noget balance. Og herover der er også noget koordination med benene. Og så kommer vi over til hula-hop-ringene. Det er noget dans, sving med hofterne. Og så over til, rullebrællet. Men nu kører jeg det igennem, så kan I se, hvad det sådan går ud på. Tak. Ikke op? Jo. Det første, så nu er det igennem sådan her. Så skal man ramme begge ben ind i hvert felt. Så kommer vi herover. Så er det gadedrengene. Begge kælder. Og så er det balance. Og så kommer man herover. Og så noget med benene igen, hvor man skal løbe, det hedder krydsløb. Man bestemmer selv, hvad vej. Det kunne, hvis man kommer igennem 2 gange, så kan man jo gøre den ene vej den første gang, og den anden vej den næste gang. Men det er sådan her, man laver krydsløb. Må man godt lige sådan for hofterne med. Men vender ikke lidt vej, så? Nej, så stopper man nemlig her. Og så går man herover til næste. Og det er hula-hop. Det kan jeg godt se der. Det kan jeg ikke. Men man skal prøve. Så tager man hula-hop-ring. Så kan man gå, hvis man kan gå imens, så er det godt. Men jeg kan slet ikke. Jeg kan ikke. Men det er der nogen, der kan. Så kommer man stille og roligt herover. Uden ring. Ja, det må man godt også lade det kan. Og herover så står der en om bagved, og holder den her stram. Det er der en af os, der gør. Og så ligger man så det på rullebrættet her. Ligger den? Ja, det skal man faktisk. Jamen, det skal ligge ned, fordi så kan man gøre sådan. Ja.